Nå, min ven. Nu skal du testes, hvem du kan bruge som afgæring. Hvem er det, jeg skal slå ihjel? Det skal du faktisk ikke bekymre dig om. Skal det vide, hvad han har gjort, for jeg kan slå ihjel? Du skal sådan set bare gøre, hvad der bliver sagt. Jamen... Ikke noget, Janne. En overdrejende ordre. Jamen altså, hvorfor skal han dø? Det er da helt åndssvagt. Dumt, men ikke engang helt oversvagt. Jeg synes, jeg ikke tænker. Tænk på, at han har voldtaget den her. Det har han jo ikke. Måske, men han skal dø. Og det er ikke dit job, den er her. Det er mafien, eller dit liv. Okay, okay. Jeg skal have noget ro først. Jeg må kæmpe for det her. Jeg skal ind i mafiaen. Jeg skal bruge de penge til familien. Fuck. Kom nu, James. Du kan godt det her. Nå, er du klar herude? Ja, den vil have en fri voldtægt, der. Ja, det er præcis sådan der, vi ser hjemme på. Ja! Død, dit svin. Se, det var jo slet ikke så slemt. Jo, det var sgu da min første gang. Nej, det var altid min første gang. Jeg har virkelig brug for pengene her i mafiaen. Det ved jeg, til din familie. Min far er alvorligt syg. Velkommen. Der er familie. Jo, tak. Kom, lad os gøre en så dum hit.